Dans, nærmere bestemt samba. Og må jeg præsentere, du siger dit navn og hvilken gruppe du danser i lige nu? Ja, jeg hedder Irine, og jeg danser i Buffalo Mundo. Hvordan startede det for dig, Irine? Jamen, jeg er født ind i sambaen. Mine forældre har været med siden det startede i 82-83. I en gruppe, der hed Vip-Vap dengang. Ja. Og da den så blev lidt for lille, så flyttede de over i en gruppe, der hed Toskana, hvor jeg så blev født i 95. Var jeg til mit første karneval i min mors mave. Og min mor, hun kunne desværre ikke gå alt for tæt på musikken, fordi så begyndte jeg at bevæge mig for meget. Wow, så du dansede faktisk samba lige fra start. Det må man sige. Ja. Så jeg har været med lige fra start, og jeg har siddet med i klapvognen bag ved paraderne, hvor min mormor troligt har skubbet mig afsted efter batteriet. Wow. Så ja, det er sådan, jeg voksede op. Og så... Hvad er noget af det første, du kan huske? Du kan nok ikke huske, at du lå i din mors mave. Nej, det er en historie, jeg har fået fortalt. Men det første, jeg kan huske, det er nok sådan, eller det, der står tydeligt for mig, det er, når Toskana lavede sceneshow, så kom min mor ind, hun var på Jabadera med fanen, og min far, han dirigerede musikken, og så kom han sådan frem til hende og tog hende i hånden, og så bukkede de ud til publikum, og så svingede han hende rundt og viste fanen, og kyssede fanen, og så kyssede han min mor, og så drejede han hende rundt igen. Og sådan. Det var meget smukt. Så hun havde den der kæmpe kjole på. Hvor havde de fået den fra? Hun havde en syerske inde i København, der havde hjulpet hende med det. Og så udsmykkede hun dem selv med paljetter og stene. Og hun var en af de første til at lave rygbrødder og hovedbrødder og sådan noget. Det blev der lavet rigtig meget af hjemme hos os. Gør der stadigvæk, vi har rigtig mange ting hængende derhjemme. Ja. Men det var sådan, det øjeblik, det var meget sådan prinsesse, prins, dronning, konge-agtigt, ikke? Så det var sådan en lille piges drøm, kan man sige. Så det er meget det, jeg husker, det var meget smukt. Ja, og du har aldrig været træt af det igennem din rejse, eller hvordan? Jo, det har jeg nok. Jeg tror, da jeg var mindre, der var jeg mest træt af, at jeg ikke kunne få lov til at være bikini solodanser, fordi at jeg var 12 år. Og når jeg er blevet større, så er det sådan... Så har der måske været nogle perioder, hvor det har været sådan lidt træls, men jeg har prøvet sådan at holde pause, men det kan jeg ikke rigtig. Jeg er lidt afhængig, tror jeg. Dejligt. Ja. Og hvad er så nogle af de gode oplevelser, du har haft? Der er super mange gode oplevelser. Ja. Jeg tror, at alle shows og alle parader, jeg har gået, som efterhånden er rigtig mange, både til karneval og også til byfester og alt muligt andet, har været fantastiske. Jeg elsker at lave show. Jeg elsker hele processen op til med at gøre sig klar og make-up og lave kostymer og sådan. Altså, der er meget mere i det for mig, end kun at komme ud og optræde. Men hele processen op til er helt fantastisk. Og så sammenholdet og de mennesker, man lærer at kende, det er jo en samba-familie, ikke? Jo, og er der ikke en specielt, du sådan har et ekstra tæt forhold til i samba-miljøet? Det må man sige. Min kæreste gennem snart 8 år har jeg lært at kende i samba-miljøet. Ja, så vi har også været på noget af en rejse, må man sige, igennem alt det her. Og vi kan rigtig godt lide at tage udenlands til karnevaler i blandt andet Tyskland har vi været, og min kæreste har også lige været over i Sverige til noget samba, kom sammen der og sådan noget, så det er super fedt, og han er virkelig god til at udvide min kreds inden for samba, og nu kender vi mennesker både i Sverige og Tyskland og brasilianer, og ja, det er virkelig en kæmpe stor samba-familie. Hvad har du lært om samba igennem? Jeg tænker, du må vide rigtig meget om samba. Altså det gør brasilianere også, men det gør du også, ikke? Hvad kan du fortælle om samba for nogen, der måske ikke ved så meget, hvis nu der er nogen, der kigger med, som bare danser, men ikke rigtig ved så meget baggrund? Nej, altså først og fremmest er der jo, især for brasilianere, en rigtig meget historie i det. Rigtig meget med guder og oprindelsen helt tilbage fra nogle slaver, og det er en lidt voldsom historie. Fortæl.
Ja, men jeg tror, den er sådan en lille smule kompleks. Og jeg tror også, lige det må man selv gå ind og læse mere om, fordi ja. Ja. Men for mig er det vigtigste bare at få lov til ligesom at ære det her, og også udtrykke noget glæde igennem en samba. Ja. Og også respektere, at der er den fortid, der er, selvom det kan være svært, og selvom jeg ikke er brasilianer, eller har den oprindelse. Hvilket også kan gøre det svært nogle gange, at man ikke kommer fra den fortid, eller hvad man skal sige, den historie. Så det er et stort ansvar at tage nogle andres historie og ligesom videreføre den og gøre den til sin egen på en eller anden måde. Det føler jeg et stort ansvar for. Ja. Og så er det også en meget svær teknisk dans. Jeg underviser rigtig meget begyndere, og det er altid lige når man starter, så skal man lære selve det her samba-trin, som er rigtig svært, og som man kan blive ved med at udvide og arbejde på. Og det skal man ligesom starte med at lære, det er super svært. Men det er godt betale sig. Det kan nemlig rigtig godt betale sig at lære det her trin, fordi så kan man ligesom komme videre til alle de andre fede ting, ikke? Så ja. Du har nogle billeder om noget? Jeg har nogle billeder med, ja. Måske kan vi vise dem over en kamera. Det første her, det er helt tilbage fra 80'erne, mine forældre fra Vippa, hvor de klædte som klovne. Og der er karneval i 89, tror jeg der, og man kan se, at der er rigtig mange mennesker. Og orange tøj. Orange tøj, det var klovne det der. Det var klovnetøj, simpelthen. Ja, det tror jeg. Klovne, eller... Og et billede af min mor i den store Bottibandera-kjole. Det var den, du snakkede om. Yes. Jeg har et billede her af dem. Som hun selv syede. Sammen. Yes. Ja. Flot. Hvor at min far, han viser fanen frem. Det var det, jeg snakkede om. Og så har jeg et billede her fra min første parade. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg sidder i klapvognen. Ja. Og min mor står ved siden af en stor kjole. Og jeg tror også... at min mormor, hun står herovre. Hun er klar til at køre mig. Og ja, min første parade går lige der ved siden af min mor. Lige der, ja. Det var i Toscana. Og så har jeg et billede af min far, også fra Toscana. De havde selv lavet hatte. Og ja, så nogle billeder i mine første samba-kostymer. Min første hovedbrød. Wow. Som min far han lavede ud af en hårbøjle. Og ja, og så et lille billede af en, der hedder Anne, som var et stort forbillede, som var mig. Ja. Nå, men hvis du skal sige noget afsluttende om dig og samba, og hvad det betyder for dig, hvad kunne det så være? Jamen, det betyder alt, tror jeg efterhånden. Ja. Det er svært, men der er nogle mennesker, der betyder rigtig meget for mig. Der er nogle historier, der betyder rigtig meget for mig. Der er nogle oplevelser, der er nogle ting, jeg ser frem til hvert år, nogle faste ting. Vi skal til karneval, vi skal til sambafester. Yeah. De her faste ting hvert år, og sådan, også i vintermånederne, når det bliver lidt koldt og mørkt, så er det fedt at have de her lyspunkter. Er der noget, du sådan håber på i forhold til karnevalen, men til samba-miljøet i København, i Danmark, eller har du nogle helt andre drømme? Eller håber du bare, det hele fortsætter, som det hele tiden har gjort? Man kan sige, jeg husker jo også karnevalet fra dengang, det var i Fælleparken, og det var rigtig stort med Tivoli og telte, og jeg kunne da godt tænke mig, at måske det ikke helt kan bære at komme op på helt det samme niveau, men måske lidt noget derhen af. Det kunne være rigtig fedt, og så håber jeg også, at foreningerne kan blive stærkere. Generelt så går jeg meget ind for foreningsliv, og at vi skal hjælpe hinanden med at bygge det her op. Så det håber jeg, at der er flere, der kan finde et fællesskab i vores samba-foreninger. Tusind tak, Irina. Det var virkelig dejligt, og jeg glæder mig til at se dansen.